I got to go out for a while for my vlog. Look at this. These are my friends. This is our party at the summer cottage. Så danser du, Magnus. Booty check. This is what I do when I get the time, you know. Så står han lige på skærmen. Det var lidt meget. Så står han der. Hvor fanden er Mia henne? Der. Mia! Do you want to be in the movie? Hallo, der er sommerhustur, mand! Hallo, hvad siger du til mig, mand? Nu op med det der, du er meget... Au! Hallo! Hvad? Du vil gerne holde en tale? Jeg vil gerne have en blive filmet. Hvem? Nej, jeg gør. Okay, så fortsæt. Jeg filmer lige nu, så... Jeg vil gerne udbringe en skål til Morten. Du skal snakke højere. Til mig. Til Morten, fordi han for en gang skyld ikke er lige så fuld, som han plejer. Jeg er 12. Til Morten, fordi han er en gang skyld ikke er så fuld, som han plejer. Det er Nana til gengæld. Til Morten, fordi jeg er fuldere end ham. Jeg vil gerne udbringe en skål til Mia. Det kunne man have gjort. Fordi, og det har jeg sagt, og jeg har sagt det, jeg har sagt det. I er sikre på, at I ikke vil kysse lidt? Prøv at høre, jeg har sagt det før, det er til Mia, fordi hun er alt det, som jeg gerne vil være. Så vil I gerne kysse lidt. Det bliver en rigtig god film. Det var Jeg siger! Nu har jeg det på film. Nu har jeg det på film. Hvor er det dejligt. Jeg har sagt det før. Nå. Jeg har sagt det før. Og hjemme hos dig. Og jeg siger det igen. Det er så dejligt. Prøv at se Magnus. Musikken. Eller er det B? Magnus? Ja, B. Jeg mente B. Hvad fanden er det? Hvad? Fryser. So, My my weekend.